SF'er. Den seneste tid har været hård for SF. Mange, både vælgere og medlemmer, har forladt SF, fordi prisen er for høj. SF'erne er nogle utålmodige mennesker, og de synes, det går for langsomt, og mange mener, at vi SF, vi har mistet vores ånd. At vi har mistet de holdninger, vi egentlig stod for, og gået over til de mulige kompromiser. Men SF er stadig det holdningsmæssigt det parti i Danmark, der brændende ønsker social retfærdighed, en stærk velfærd og klima- og miljøambitioner, der rækker langt ud i fremtiden til gavn for de kommende generationer. SF arbejder for et velfærdssamfund, hvor alle danskere har lige adgang til gode sygehus, gratis uddannelse, en værdig ældreomsorg og gode daginstitutioner. Det er værdier som lighed, tryghed, frihed, solidaritet og demokrati, som danner grundlag for al SF's politik. I de kommende 7 år frem til år 2020 vil vi lægge 4 milliarder kroner oveni til ekstra offentlige investeringer og sikre flere unge en uddannelse. Som Axel Larsen sagde tilbage i 60'erne, har jeg tænkt på, hvor meget energi vi kunne hente ud af den evige vestenvind. I dag går den bare til spilde. Vi skal udnytte den her vindenergi. Vi skal udnytte vores vejr, så vores energikilder består af sol og vindenergi. På den måde behøver vi ikke at bruge fossile brændstoffer. Dette skal vi have gjort inden 2050. Nu står vi så her. I en svær økonomisk tid skal vi både lukke hullet i de offentlige kasser og finde pengene til de nødvendige investeringer i uddannelse, grøn omstilling og fortsat udvikle i den offentlige velfærd. SF er et parti for folket. Det har vi altid været. Det er vores styrke. Det skal vi holde fast i.